at vi bygger en MMORPG, der hedder Ember Sword, ligesom World of Warcraft og RuneScape. Og stilen, den minder lidt om Dota og LoL på udseendet, men gameplay, det er ligesom World of Warcraft, hvor du løber rundt i en stor verden, og så har du nogle forskellige skills, du kan træne. Og du kan være i raids og nakke nogle bosser og dræbe nogle ulve og bruge deres skin til at lave en masse ting i verdenen. Det spilrettede fokus på Dania Games betyder ligesom, at man får lov til at prøve alt inden for gaming, som man kunne forestille sig, man havde lyst til. Så kan du se, om det er noget for dig eller ikke er noget for dig. Og jeg vidste, at jeg ikke gad arbejde med hjemmesider eller film. Jeg ville arbejde med spil, og så derfor var det en rigtig god start for mig, for ligesom at finde ud af mere specifikt, hvad jeg vil inden for spil. Det er svært at vide på forhånd, hvad det er, egentlig er, man gerne vil, og hvordan man kommer derhen. Jeg hjælper med at tænke over, hvordan vi markedsfører vores jobs. Og så handler det om at sælge det så godt som muligt, men på samme tid være meget klar i, at det er det her, vi har brug for, det er det her talent, vi skal have, og meget specifik artstyle, og I skal leve op til de her krav. Og sådan. Så man skal sælge det, men på samme tid være meget konsekvent og direkte i, hvad man har brug for, så man heller ikke spilder for mange folks tid. Mulighederne for mig selv hos Spicer Studios, de er jo uendelige lige nu. Altså, jeg vil gerne være så meget med som muligt på den her fantastiske rejse, og når spillet kommer ud, så det er jo fedt at have været med hele vejen. Være med i helikopteren så meget man kan, og få noget mere ansvar, og se hvor indstillingen ender henne. Lige nu siger jeg ja til alle mulighederne, der er for mig i det her firma, og det går rigtig godt indtil videre.